Nå, Milo, ja. Kan vi lige få en, en hurtig en på, hvad det er, der lige er sket her? Vi er nu ankommet med lidt forsinkelse til Struer. Mm. Toget gik i stykker på vej. Det skør nu. Og, hvad betyder det for os? Det betyder, at vi kommer senere til vores destination. Det kan man sige. Altså, og vi har 50 flotte minutter i Struer, fordi vi ikke kunne nå vores tog. Vi har lige fået ham. Du kan ikke være i... Du må ikke være i pakken. Nu lægger vi jakker, så vi sat vasken på. Yes. Vi strappet dagen. Er vi ved at være klar? Den kan godt passe. Hvis jeg skulle... Det begynder lige noget. Vi er lige en dag efter tidsplanen. Og det er så på. Og det er en meter. Vi har været inde i Hurup-Thy og Poventer. Okay. Er det gået godt med det, eller? Det er rigtig godt med det. Vi købte... Skal vi prøve at kigge på det? Vi købte rigtig mange gode ting. Vi købte rigtig meget vand, som skipper ville have i flasker, åbenbart. I halvliters flasker? I halvliters flasker. Kunne man sige, at vi har købt lidt rigeligt, eller? Nej. Vi har både fået, biksemad, så har vi fået, biksemad og dåsemad. Men det er da meget godt, egentlig. Det er det skipper, vi vil have, så det er det, vi køber. Så det, vi ser, er jo The Quarters, som man kalder det. Her skal vi bo de næste måneds tid. Hernede har vi, ja, du kommer ud fra kompetent, men her har vi navigationsområdet, hvor vi kan sidde og navigere herinde bagved. Der er en lille stikhøj, hvor vi lige nu har lagt alle madvarerne ind. Herover er pantryet og køkkenet. Det er godt på at proppe op her. Alt det, vi har handlet tidligere i dag, er gemt væk her. Man kan næsten ikke se noget af det. Og bagbord. Der er så over Emil. Det bliver han ved med. Og herover på styrbord, der sover Anders. Det gør han kun i dag. Det bliver godt nok jo. Der er lige et bord. Her har vi lige fået sat massen i dag, hvis man kan træde længere fremad. Så. Peters soveplads. Og et lille toilet nede derovre. Så det er trange kår, men vi er stadigvæk med godt mod, og efter at have sovet en enkelt nat og brugt lidt tid hernede, så synes vi ikke, som om der er masser af plads. Hvad så Emil, kommer vi afsted i dag? Kommer I afsted i dag. Hvad så Milo? Kan du fikse det? Ja, vi fikser det. Hvad er der galt med den? Kan du forklare det kort, mens Peter lige ude og ramme? Altså, der sidder et vandfilter, ikke? Ja. Og der sidder en lille bøsning med en lille strammer på, ikke? Og den er utæt. Ja. Hvor langt er vi fra? Hvor mange timer giver du det? Skal vi sige på dag? Kommer vi afsted i morgen? Måske. Kommer vi afsted i dag? Nej. Og så har vi lige lavet noget mad. Og det er sgu meget fint. Jeg har lige rullet lidt op her. Så det er stort, det er altid spændende at lave mad i små, trange forhold. Og hvad finder man så? Det kan man åbenbart ikke komme uden nogen som helst sted i verden. Det gode gamle Vegemite. Smager fantastisk. Det er jeg glad for, at jeg er her. Nå, Anne-Manden. Hvad så? Hvor fanden er vi henne? Jamen, det går okay lige nu. Vi er bare ikke nået så langt. Vi ligger stadig i jakken. Kæft, det er noget lort. Men flot område jo. Vi sejler i dag, gør vi? Vi sejler om på timer. Hvad så Emil, kom vi ud og sejle i dag? Nej. Ja, så det der er sket i dag er, at vi har stået op her til morgen og tænkt, nu skal vi ud og sejle. Så vi har løbet rundt og fyldt diesel på og virkelig gået til den. Vasket båd. Bare fyret rundt indtil det er senere og senere på dagen, og det går op for os, at tingene går rigtig lige så langsomt, som de har gjort alle de andre dage. Og at vi nok ikke kommer ud og sejle i dag. Og så har vi holdt et kort råd med skipper. Og snakke lidt om, hvordan man formidler informationerne ombord. Og vi håber selvfølgelig, at der kommer en bedring. Men vi fik desværre ikke det, hvad det, som vi gerne ville. Hvilket ville have været, at vi havde sejlet i aften og sejlet til Tiburon, så vi var klar til at gå afsted i morgen tidlig. Hvilket betyder, at i morgen tidlig, når vi skal afsted herinde på Akker, skal vi bruge de første 4,5 timer på at sejle gennem kanalerne ud til Tiburon. Og så starter vi Tiburon. Hvis det godt være. Ellers hvis... Det kan godt være. Ellers napper vi bare en dag mere i Akker. Eller en dag i Tiburon.
Så rend mig røven. Ja, så kom vi om sider ud og sejle. Vi har ventet i, jeg ved ikke, vi stod op klokken 7 og ventede ind til klokken 2. Så blev der serveret røde pølser. Så sejlede vi 20 minutter i 3. Der var altså højt humør, skulle jeg helt for sige. Det er vi virkelig glade for. Cirka klokken 17.30 er vi stået ind i Tyborg. Og det er vi ikke så glade for, vel? Vi skulle det er faktisk, lort. Vi skulle have været i England for hvor mange dage siden? Vi skulle have været i England i mandags. I dag er det fredag. Og så ligger vi ind i Tyborg. Og nu ligger vi i Tyborg. Hvorfor er det, vi ligger i Tyborg? Jamen, det er vigtigt, at man lige, når man lige sådan starter en sejlbåd der og starter med at sejle, så skal man lige huske at tjekke motoren jo. Man lige har kørt et stykke tid. Kunne vi ikke have gjort det, Jakke? Det kunne vi godt, jo. Kunne vi eventuelt have gjort det, mens vi sejlede? Ja, det kunne vi godt. Det kunne vi nok godt, ja. Men er det fordi, Peter han skal ind og besøge nogle venner inde i Tyborg? Måske. Kunne han have sagt det til os? Nej. Så det vi gør nu er, at vi venter. Vi udskyder sejlturen cirka 14 timer mere, og så sejler vi muligvis mod England. Måske. Måske. Og hvis vi ikke sejler mod England i morgen, hvad gør vi så? Så går vi hjem. Hvor slukker man ind? Man slukker her. Ja, men så er vi jo omsider kommet afsted. Og lige nu går vi kurs 210 på vej mod England. Det er perfekt. Ja, vinden er godt nok noget svag, kan man sige, hvis man kigger rundt. Op på sejlene, kan man sige, at ja, det slår i det. Så, men ellers så har vi fået en lille kop suppe. Må vi se suppen? Det ser jo dejligt ud. Mm. Sup a la Emil. Det glæder vi os meget til. Mm. Jamen, så er der så sket det vanvittige, at der har simpelthen ikke været noget vind de sidste mange, mange timer. Ja, man kan se det her, men vi er omsider nået til det punkt, hvor at der simpelthen ikke er noget landkending. Lad os se. Når man kan kigge rundt der. Der er ikke noget land at se i miles omkreds. Det ser helt dødt ud. Samme som vinden, som absolut også er fuldstændig død, kan jeg se her. Der sker bare 0. Vi har ligget på motor det sidste, ja det ved jeg sgu ikke, snart 7-8 timer på den samme kurs. Det er lidt kedeligt. Lad os se hvad Mille han har gang i hernede. Hvad Mille, hvad har du gang i hernede? Jeg laver pilipanden. Hold da kæft. Hvordan bliver det? Ja, det er det sidste friske kød. The last fresh meat we've got. Nej, det mener du ikke, så Jølle. Det er rigtigt. Står du på en dåse mad på nu? Nej, jeg er lige ved at brække mig. Nej, det skal du gøre, det bestil det. Okay, jeg glæder mig meget. Hvad kalder du den her ret? Pyt i vand. Kom vi ud og sejle i dag? Ja. Har det været vildt i nat? Til at starte med var det ikke, så blev det lidt nydeligt. Så blev det sgu op. Det var både lyn og torden og hele pisset. Vi fik det hele i hovedet. Ja. På én gang. Og så her til morgen, der var det bare kedlen på dørken, og kaffekassen på dørken, og det hele på dørken. Op på 7 knog. Og op på 7 knog. Godt øjeblik. Ej, det er smukt. Nu er det flovet lidt. Og så bjerget, vi sejlede. Ja. Og vi sejlede 7 knog og 7 knog. En af stagene blev slik. Og det var vi blev bjerget sejlede, slikket vi. Ja, men altså, hvad fanden skal det da ikke blive? Hvad skal det ikke blive til? Fart på. Der har vi Emil.